tænker nok, what the fuck. Men altså, vi starter en kanal. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, mand. Det er ikke helt vanskeligt nu, men lige nu kommer jeg nu på en kanal, der hedder Geology. Men vi laver navnet om. Og ja. Som vi ser, har vi fucking gode lyde på, når vi har en mic her. Som den totalt spray. Vi sidder, og jeg har sådan en dum hat på. Det ryster lige helt kasset. Jeg skal stadig have min. Nice. Men det er fucking fedt, og vi er fucking glade. Og vi har en mic, og det er bare mega fedt, og vi har bare gode lyde, og vi har god kvalitet. Så alle sammen, vi laver sådan en kanal. Ja. Og vi har faktisk planlagt allerede at lave sådan måske en serie, men vi vil ikke afsløre, hvilken serie det er, men altså, det kommer til at være mega fedt. Og de her 2 videoer, eller 3, eller hvor mange vi uploader, de bliver også uploadet i dag. Ja, først i dag. Jeg råder mig, for det her, at jeg får det ned i øjnene. Så yes. Hør det. Altså, mit sad sidder bare. Perfekt. Super. Men vi har også måske planlagt en anden video, vi skal lave. Så det bliver mega fedt. Yes. Og i dag, så kommer vi til at lave 2 forskellige serier. Og det her. Så det er jo mega fedt. Ja. Men selvfølgelig, det er jo ikke kun i dag, vi laver den serie. Nej. Det er jo andre dage også. Ja. Så hvis der kommer andre dage ud, hvor vi lige præcis, eller andre videoer ud, hvor vi lige præcis sidder her, så er det fordi, at vi filmer samme dag. Ja. Men det kan fandme også godt være, at vi sidder her en anden dag. Men det vil vi ikke endnu. Vi vil i hvert fald, at vi glæder herfra nu. Og vi glæder os til at komme her.